Her er næste demonstration, hvor vi prøver at stanse vand hernede på bunden af trappen. Det er for at gøre det nemmere, fordi så kan vi samle et kar hernede. Godt. Det vi vil prøve, det er de selvopfyldende stormsække. De er nu helt fyldte. Jeg har 6. Og til at starte med vil jeg sige, at man ikke skal bruge selvopfyldende stormsække som primær sikring. Altid kun som sekundær. Det er sådan en god reserve at have, hvor som er fleksibel og man kan flytte rundt på hurtigt. Ja. Og de ligger, de er en maks en centimeter tykke, når de ligger i tør tilstand. Og de vejer ingenting, når de er tomme. Godt. For at vi kan lave det helt tæt, så har jeg taget en ganske almindelig skraldepose og flækket op midt på. Den skal lægges ud først, og skal vi have stormsækken ovenpå. Jeg stopper lige kameraet et kort øjeblik, mens jeg gør det her.